ind på TV Kis, og så kan vi se, at klokken er 4:07, hvis der er nogen, der nu har noget mad i ovnen eller lignende. Dagens program, Året er Gild. Vi kigger rimelig meget på Champions League-finalen, og det var en god option. Og det vil jeg gerne vise jer. Vi siger velkommen til Champions League mellem Frem og Liverpool. Her har vi dommeren, Rafael Benitez. Og Frems træner giver hånden. Godt. Velkommen til to år. Og vi er nu nået til lodtrækning mellem Liverpool og Frem. Daniel Akker repræsenterer Liverpool. Carl Steinert for Frem. Lodtrækning. Godt til at ud. Daniel Akker vælger. Bliver kastet. Akker får bolden. Carl Steinert. Og på pressen, Benjamin kalder for den. Benjamin får den. Vi hører fra Frems træner, der er offside. Timoslav, han råber det også. Han gør det. Han bliver fældet. Han ruller. Der er straffespark. Man kan høre, hvor folk... Og der er kun kort til Timoslav. Carl Steinmetz kommer løvende. Han har ild i øjnene. Han skubber til dommeren. Dommeren falder. Sker der der? Ej, han kaster også med kortene. Dommeren prøver at få fat i de andre kort. Han får rødt kort. Hvad sker der der? Frems træner, han går fuldstændig hjem om. Ej, nej. Ikke fair play. Okay, han er lige op, så kom væk. Nej, hvor er han sur der. Og her ser vi Carl Steinmetz forlade banen. Ser Benjamin Jun. Han er klar til at sparke. Timoslav. Iskold. Benjamin Jun. Iskold. Han løber frem til ham. Han scorer. Han går fuldstændig amok. Og Akker kommer løvende. Og Rafael Benitez. Han er fuld. Jeg er endelig glad for at vinde det Champions League. Der ser vi nok nogle af de vigtigste Liverpool-spillere i denne finale. Vi er rigtig glade. Og Rafa Benitez er lækker. Han kan ikke forstå, at de har fundet over fra. Her ser vi frem. Super. Vi satser det hele. Han er til at opleje. Han er fløjtet af. Og Liverpool er glad. Og hvad sker der? Han er sur. Rigtig sur og skuffet. Her ser vi Frems træner. Rimelig sur. Hvad sker der der? Dommeren. Han skubber til dommeren. Hvad sker der der? Ej, han er sur. Dommeren han ligger. Ej, han var for ret til. Ja, han ser lige tak for kampen der. Ej, han er skuffet. B går frem. Ikke til København. Smider hugen. Ej, nej. Er ikke god. Han er bestemt ikke. Han skal nok hjem og æve sig. Rimelig meget. Rigtig meget. Kan vi se her. Ja, og så er det kampen. Er det det, James Lee? Nu kan han ikke komme dansk rundt i dag. Det, han får at komme ud. Han kan ikke komme ud. Han er rigtig gerne ud. Fordi han er skuffet, og der han kommer ud. Fremstrækker og forladt ud med skuffet og sur. Anders Thaj, I tager Champions League-finalen 1-0 her til Liverpool. Den der er hjemme. Hvad siger du til det? Altså, jeg synes egentlig, vi har meget godt styr på kampen. Til vi når til det der 1 minutter, så... Jeg ved ikke, hvad dommeren laver, om de har købt ham, eller hvad de har, men der er vist dukket en bold, der er kæmpe offside, men dommeren er blind, eller jeg ved ikke. Og så du er også oppe at køre over straffespark, ja? Ja, der kan man se, synes jeg, at han falder. Men dommeren igen løber videre og giver et rødt kort nemt ud, synes jeg. Du reagerer meget voldsomt ude ved sidelinjen. Det er også simpelthen lige i finalen, og det står der selv forfra, at komme så langt, men ja, og så er dommeren skyld lige tabet, synes jeg. Du udvandrer inden kampen, er, eller lige når kampen bliver fløjtet af. Tror du ikke, du kunne have hjulpet dit hold frem til et udligende scoring? Det tror jeg ikke, der blev fløjtet af næsten lige da vi gav. Men jeg tror ikke, dommerne havde dømt til vores fordel på nogen måde. Hvad siger fremtiden så for frem? Vi kommer igen næste år og vinder trofæet. Hvad sagde Daniel Akker, I vinder Champions League-finalen her 1-0 over frem. Hvad synes du om kampen? Jeg synes, det var en god kamp. Vi spillede godt. Det er en meget lige kamp, synes jeg, i visse tilfælde, men til sidst synes jeg, vi presser meget godt op, og det fortjener vi den scoring, vi får til sidst. Ja, scoringen den var lidt mærkelig set på os udefra, og Frems træner var heller ikke helt tilfreds og spiller. Hvad siger du til målet? Jeg ved ikke helt, hvad du mener. Jeg synes, den er 100% godkendt. Straffet er 100% godkendt. Du har afleveringen, der de minder meget, der er offside frem med. Det synes jeg ikke, altså den aflevering, jeg lavede, den er god, og jeg føler, at han er på linje med mig. Jeg tror faktisk, at Benny Jung, han er bag mig.
da jeg spiller bolden, men jeg ved ikke, hvad de andre ser i den offside, eller hvad der er. Din egen præstation i kampen, hvad synes du om den? Jeg synes, jeg spiller rigtig god kamp, holder nede bagved. Synes jeg, jeg er en af kampens bedste spillere. Det er meget forsvarspræstation, det her, når den er så lige på måltavlen. Så jeg synes, det gik rigtig godt i dag. Hvordan skal I så gå ud og fejre den her sejr? Ja, jeg tror, vi skal hjem til Liverpool, og skal vi have nogle øl eller champagne, hvad vi nu drikker. Og så tror jeg, vi skal ud og køre med turbus i morgen i byen og fejre os fanden til nu. Var det lidt ekstra fedt for dig at vinde her på dansk grund som eneste dansker? Ja, selvfølgelig er det jo altid fedt, når det er, man vinder i hjemlandet. Min familie var inde og se kampen, og jeg er lykkelig, når man vinder, mens de ser. Der er ikke noget bedre, end at min egen mor ser kampen, så jeg er ganske tilfreds. Jo tak, og tillykke med sejren. Jo tak. Bolinia, første kamp for dig efter 2 års pause for toppen i år. Hvad synes du om din egen indsats? Jeg synes, jeg gjorde det udmærket, må jeg sige. Ikke så mange fejlbedømmelser. Og dit arbejde med linjedommerne? Det fungerede helt optimalt. Og hvad siger formen? Den siger, ja, det varierer lidt, synes jeg. Men jeg holder den godt, synes jeg. Ved målet her, 3 minutter ind i overtiden, der var frem ikke helt tilfreds, og en træner, der rimelig meget op at køre. Hvad synes du om, om offsiden, som de mente, der var? Offside? Ja, de mener, der er tygt offside på der, hvor det, der giver straffespark. Nej, men det er jo normale frustrationer, der kommer for det tabende hold. Det vil Liverpool sikkert også have gjort, hvis det var dem. Og hvordan ser du straffesparken? Ja, tydelig straffe, vil jeg sige. Tydelig straffe. Det bliver forbi Timoslav og bliver hæklet fuldstændig. Du giver Timoslav en advarsel og Carl Steinmetz det røde kort? Jamen altså, i det jeg står over og giver Timoslav det gule kort, kommer Carl Steinmetz løbende hen mod mig og med ild i øjnene, altså. Og skubber til mig, så jeg mister fuldstændig balancen og knalder hovedet i jorden og ser stjerner, altså. Så? Ja, så er jeg mig nu. Der er ikke meget, jeg skal tale med UEFA om en længere vej i karantæne. Ja, og her i aviserne frem til dagen, der er der mange, der har ment, at du ikke skulle dømme kampen. Fordi dig og Rafael Benitez har haft et godt forhold tidligere. Hvad siger du til det? Nej, men den ferie til Spanien, det er 78. Det var ingenting. Det var bare, ja, det var ingenting. Tak, og velkommen tilbage. Velkommen til TV Kis Ekstra. Yes, herovre, der har vi Allan Carter, som muligvis er ham, der har måske opdaget en korruption. Men med Frem og Liverpool her foran, ja, Frem stadion. Kan du lige prøve at spørge ham en gang? Hvad var det, du så? Ja, jeg så Rafael Benitez og en skattet mand, der stod og delte penge ud. Og det lignede rigtig meget korruption i mine øjne. Ja. Lad os lige prøve at se en gang, hvad han har fint. Kolina, første kamp efter 2 års pause for topniveau. Hvad synes du om din egen indsats? Jeg synes, det er sindssygt. Vi er i gang med og velkommen til de to hold på banen. Velkommen til. Ja, Marina. Første mål her til Anders Tark.
Hvad har du egentlig at sige til James? Vi nåede det 90. minut. Akker, han får bolden. Han kigger op.